anden division har fået nyt navn. Jeg synes, at Kanal Sport Divisionen ligger rigtig godt i munden. Fra den nye sæson af kommer landets tredje bedste række til at hedde Kanal Sport Divisionen. Kanal Sport har jo betydet meget for anden division i mange år, og at vi nu kan udvide det med et navnesponsorat for anden division, det er vi stolte over og glade for. At det er Kanal Sport, der fremadrettet skal lægge navn til rækken, giver god mening, når man ser på de seneste års dækning af divisionen. Lopper den ind over, Kim Dreis, og 1-0 til otterne. Kanal Sport Divisionen er et naturligt skridt i den rigtige retning for os. Vi har i mange år allerede dækket landets tredje bedste række, og det er klart, at nu med det her samarbejde, så kommer vi altså til at dække Kanal Sport Divisionen endnu tættere og endnu mere intenst, end vi nogensinde har gjort, så det er helt klart noget, vi ser frem til. Det er måske en af de mest spændende sæsoner i landets tredje bedste række, altså nu Kanal Sport Divisionen, som seerne går i møde. Med en ny struktur og storhold som AB, Fremad Amager, Hvidovre, Jammerbugt og Frem i feltet, er der grobund for et sæt højdramatiske opgør. Langt størstedelen kan følges på kanalsport.dk, hvor du samtidig også har muligheden for at bette på kampene. Det der er eminent overblik af sin karriere. Inde på kanalsport.dk, der har vi muligheden for at vise alle de her livekampe, og samtidig med, så kan man også spille, så vi kommer til at have en masse, ud over en masse gode odds selvfølgelig, kommer vi også til at have nogle tilbud, der gør, at det kan friste lidt, samtidig med, at man ser kampen inde på kanalsport.dk, så kan man også have lidt sjov derudover, så vi kommer til at levere et helt stykke produkt. Live-dækningen skrues der også gevaldigt i vejret, der kommer i den nye sæson nemlig til at blive sendt langt over dobbelt så mange kampe som førhen, samtidig med at en langt større gruppe er hold for tid på skærmen. Vi kommer i hvert fald til at dække det rigtig, rigtig tæt, og allerede her i den første runde i anden uge i august, jamen der har vi altså hele fire kampe på programmet. To fredag, en lørdag og en søndag, så det er ligesom et udtryk for, hvor meget vi kommer til at gå op i det her Kanal Sport Division i den kommende sæson. Alene bare de første fem runder, jamen der har vi 20 ud af de her 24 hold i spil på Kanal Sport i vores live-transmissioner, så det er noget, vi er rigtig tilfredse med. Allerede fra 7. august blændes der op for Kanal Sport-divisionen, og første runde byder blandt andet på storopgør i pulje 1, hvor Hvidovre møder AB, en kamp du kan følge på kanalsport.dk, et opgør og en sæson, som i det hele taget bliver mødeset med stor spænding. Ej, det bliver uhyggeligt spændende, tør jeg godt sige. Med en sæsonafslutning både i top og bund, med drama i bunden, med fire nedrykningspladser ud af 12, og en top, hvor det er de absolut bedste hold, der bliver samlet om at prøve at spille sig op i første division og vinde Kanal Sport Divisionen. Siversen banker på mål og scorer til 3-1 og lukker det her opgør.